Klodshands er en spøj, som jeg kalder det, spøj- og skæmbane. Hvor der er i et billede af klodshands er der klippet nogle huller. Og i de huller er der poster. Men man mangler så afstanden fra de forskellige huller. Og det må man så selv bruge sin sunde fornuft til at komme fra for eksempel post 1 til post 2. Ja, så der er lidt udfordring. Intellektuel udfordring. Ja, der er lidt udfordring i den. Det kan vi lide. Mens nattergalen, det er et helt traditionelt orienteringsløb. Kan man ikke lige... Men forbandet svært. Okay.